Og udover de flotte præmier, som er skænket til vinderen af denne klasse, så er der absolut også noget at gå efter for andenpladsen, der modtager i valgpausen æresdækning sponsoreret af Belmondo, og en regnfrakke fra Vertigo, sponsoreret af Rosetrammen, og så er der et års medlemskab af Verdens Club Café, sponsoreret af Rasmus Bakker Festival. Tredjepladsen fra sommerdækken fra Vertigo og sæt bestående af blomstervin og stikkelkar, og også fra Vertigo. Alt er sponsoreret af vores program. Fjerdepladsen modtager en taske med citrone-chips fra Vertigo. Og femtepladsen en vest fra Strategisk, både med fodertilskud OUC fra Blueårs, og 2 forprodukter fra L'Oreal. Hvis du lige trænger til det.